Her i Polen der er der maskepåbud både indendørs, men også udendørs, når man står sådan, som jeg gør her. Det er ikke noget, der bliver diskuteret i Polen. Det er mere alvorlige ting, man diskuterer, når det drejer sig om covid. Man er nu op på at have mellem 15.000 og 20.000 smittede per dag. Og det betyder, at mange i Polen er bekymrede med hensyn til sundhedsvæsenets evne til at håndtere de mange smittede. Her bag ved mig, der har vi Polens nationalstadion. Det, der svarer til Idrætsparken i København. Men det er ikke længere et fodboldstadion. Det er blevet ombygget her i de sidste par uger til et moderne nødhospital, der vil have op til 1.200 senge, når det kommer op på fuld kraft. Og på samme måde, så bygger man hospitaler, nødhospitaler ud over Polen. Og det gør man med henblik på at sikre sig, at man har senge nok til at håndtere de mange smittede, man regner med at få i de kommende uger og måneder. Polen er ikke lukket ned. Der er ikke udgangsforbud her. Men restriktionerne, der er i kraft, er kraftigere end dem, vi har i Danmark. Regeringens formål det er at holde den private sektor og produktionen i gang længst muligt. Således har man nu sendt offentlige ansatte hjem i det omfang, det overhovedet er muligt, således at man skal arbejde hjemmefra, men det samme krav gælder ikke endnu i den private sektor. Forsamlingsgrænsen her i Polen er 5 personer. Restauranter og barer er lukkede. Butikker i øvrigt holdes åbent. Sportscentre som svømmehaller og fitnessklubber, de er lukkede. Kulturinstitutioner som teatre, biografer, koncertsale, de fungerer på 25% belægning.